I dag skal vi arbejde med grupperede observationssæt, og vi grupperer vores observationssæt, når antallet af svarmuligheder bliver meget forskellige. For eksempel hvis der vi har en stor opløsning, altså mange antal decimaler i alder, højde og vægt eller sådan noget. Hvis der er for eksempel målt alder i antal dage, så vil vi få, når vi undersøger folk, så vil vi få en meget lave hyppigheder på de enkelte observationer. Så derfor er det en god idé at inddele observationer i mindre antal kasser. For eksempel ved at lave en intervalinddeling af svarmulighederne. Så får vi i stedet for hyppigheder, så får vi nu et intervalhyppigheder, det vil sige hvor mange er for eksempel mellem 1,75 og 1,80 i højde, og hvor mange er mellem 1,81 og 1,85 og så videre. Og det intervalhyppigheden angiver altså hvor mange observationer der ligger i et interval. Tilsvarende har vi sådan en intervalfrekvens, som angiver hvor stor en andel i procent af antallet af observationer der ligger i intervallet. Nogle gange er det opgivet som decimaltal, til man selv omregner til procent. Det sidste, vi skal lave, det er, at vi bruger det her til at lave intervalfrekvens og intervalhyppighed, bruger vi til at lave søjlediagrammer. Ja, det hedder ikke søjlediagrammer, det hedder histogrammer. Noget nyt, vi skal gøre i dag, det er også, at vi skal beregne kumulerede frekvenser, fordi vi skal kunne tegne en såkaldt sumkurve. Og sumkurven kan man bruge til flere ting, blandt andet til at uddrage kvartilsæt, så vi kan komme den vej rundt om og faktisk få fat i et kvartilsæt, så vi kunne lave et boxplot, hvis vi havde interesse i at sammenligne flere observationssæt, så er boxplots fantastisk. Yes. Her kan vi se, hvordan man laver histogrammer. Hvordan histogrammer ser ud, det er altså at sige, det er intervaller her, hvor vi ser, at der er en intervalinddeling hernede, og man kan se, at histogrammet, der er det søjler, der fylder et stykke af x-aksen her, og intervalhyppigheden kan man så læse op af y-aksen her. Og vi skal kigge på, hvordan man bruger det, og her kan man se, hvordan man tegner sumkurver, de har gerne den her karakteristiske s-form. Og det man gør med kumuleret frekvens, det er, at man lægger frekvensen af den ene observation sammen med den næste observation, så vi får her, får vi den her frekvens plus den der frekvens, hernede der får vi den her frekvens plus den her frekvens, og sådan går videre. Jeg har for et stykke tid siden skrevet op, hvor mange venner mine Facebook-venner har. Og der har jeg lavet en lang liste her med 167 observationer. Den har jeg så skrevet ind i Excel i gamle dage. Nu kan man gøre det i GeoGebra, så der skifter vi lige til. Godt. Jeg har i Excel kopieret min søjle her, og den prikker jeg over her. Hvis der man laver det selv, så skriver man selvfølgelig bare listen i GeoGebra. Og det her, det er så et observationssæt. Man kan give det et navn, hvis man vil det. Gider jeg sådan set ikke. Og jeg kan bare klikke her, så får jeg markeret hele søjlen. Jeg går ind i enkeltvariabel analyse på den her, kigger, og der skal sådan set ikke gøres noget, end bare analysere. Og her får vi et histogram, og det er sådan set ikke særlig interessant. Der kan man skrue på, hvor mange intervaller man vil have her. Det er altså antallet af intervaller, man skruer på. Men det gør det lidt svært at se, hvad intervalgrænserne er, så derfor er den ikke nødvendigvis særlig smart. Det her er et godt sted at finde nogle ekstra informationer om, hvad der foregår. Hvor der vi kan se observationssættets størrelse, det er 167, middelværdien er 212, spredningen er 195. Her har vi sådan set kvartilsættet direkte til aflæsning, hvis man havde lyst til det. Og man kan også, her kan man vælge at fravælge data, hvis man vil det. Her der kan vi se boxplottet, hvis man har lyst til det. Det er en hurtig vej til boxplottet. Her kan man få nogle idéer eller nogle ting, hvis der er man for eksempel ikke ved de her outliers, som er nogle atypiske målinger, som ikke vil have dem med. Men bare vil have maksobservationen sådan der, så kan man trykke der. Grafen, man kan også putte nogle mål på her og sådan noget. Det er fint nok, det er alt sammen meget godt. Den klikker vi lige væk. Vi er interesseret i det her histogram. Her kan vi nemlig vælge vores intervaller manuelt. Og det gør man så ved at klikke den der flueben af. Vi starter i 0, det vil jeg gerne, og jeg vil gerne have en intervalbredde på 50, fordi der er rimelig mange folk her. Fint. Og her kan man så vise, at om man tager det venstre intervalendepunkt med, eller man tager det højre intervalendepunkt med. Det her det er det venstre, det vil sige, at man siger, den værdi, der står her til venstre for x, den medtages, det kan man se på det her lighed, og så skal det være mindre end det højre intervalendepunkt. Så det er den forkerte, vi skal bruge den her, hvor vi medtager det højre intervalendepunkt, og ikke det venstre. Godt. Så her har vi sådan set lavet et histogram. Det er færdigt og fint til brug, og det kan vi bruge til hvad som helst. Men hvad så, hvis vi skal lave en sumkurve? Ja, sumkurven. Der kan vi, for det første kan vi gå ned her, og så kan vi sige, at vi gerne vil have den relative størrelse. Og den relative størrelse, det er faktisk frekvensen. Så her har vi intervalfrekvensen heroppe af,
25%, det vil altså sige, at den her søjle, som så må være, den første her ligger fra 0 til 50, og den anden ligger her fra 50 til 100, og den her fra 100 til 150, så vil sige, cirka 25% af mine venner har et sted mellem 100 og 150 venner. Det kan man aflæse direkte af den der. Men hvis vi vælger den her akkumuleret, så regner den sammen, sådan så den tager den her søjlehøjde og lægger sammen med den observation, der var her. Så vil sige, den her søjlehøjde, der er her, den er lagt ovenpå, hvad der var i den her hyppighed. Og den her søjlehøjde, den er lagt oveni, hvad der var i den næste her. Så det bliver akkumuleret. Så får vi sådan set starten på en sumkurve, og vi kan få den til at tegne kurven på, så den laver en fine kurve. Og det, man kan se her, det er, at den skær i de højere intervallendepunkter her og her og her på de her kasser. Så det er den højere intervallendepunkt, der laver. Og jeg kan se, at den har en karakteristisk sumkurve, og man kan lige trykke den der væk. Så har vi den ganske fint der. Og så vi har sumkurven, og her havde vi boksplottet. Så er vi sådan set færdige. Her er kvartilsættet direkte til aflæsning. Alt er godt.